Kasper Munk, så er det blevet en sæson igen. Hvad kan vi forvente os af dig til i år? Det er et tilbagevendende spørgsmål. Jamen, jeg gør det så godt jeg kan. Jeg har ikke fået kørt så meget endnu, og det er jo nok lidt for sent, men jeg føler mig nogenlunde fysisk forberedt, så jeg gør det jeg kan, og hvis jeg gør det ordentligt, så kan jeg meget. Kan du sætte to heat sammen på én dag? Jeg kan i hvert fald prøve, men det er jo ikke altid det lige lykkes, men jeg skal prøve. Nu står vi her i Randers i dag. Det er en fantastisk bane. Hvordan er det allerede nu den 10. marts, at kan komme ud og køre igen? Jamen det er dejligt. Det er også dejligt at komme ud bag. Jeg kan ikke minde, at jeg har kørt på banen, hvor den var så god, som man, eller perfekt, som man har været i dag. Nu har man lagt og lavet den vintertræningen og træls mat og så videre, så det er dejligt bare at komme ud og sætte sig ned på sin pladerøv. Og nu bliver jeg ved, at du plejer som regel altid at få skruet noget i KTM, så den bare går som jet. Ja, er du standard nu, eller har du fået den lavet, så den bare dur? Nej, standard det kan man jo ikke køre på at sige det over, eller Jody Borgsen, han siger, at man ikke kan køre standard, så vi har lidt den samme mening. Men nej, der er skruet lidt ind, og der bliver skruet endnu mere ind til Danmark. Ja. Bliver du medaljefavorit til i år, eller hvad? Hold nu op. Jamen, jeg har det sådan, jeg... Når jeg sætter mig op på motorcyklen, så er det der, der tæller, og så må man gøre det, man kan, og så må man se, hvor langt det bringer ind. Alt, hvad der kommer ud over det, det er muligt. Du skal ikke slås på banen i år, vel? Nej, det bliver man sgu ikke populær på. Hvad laver Emil i Randers, ikke? Jeg ringer lige lidt, Nikolaj. Hils ham. Hvad vi bruger, mand? Jeg stikker bare at høre, hvordan det går, tror jeg. Ja, det går vel fint, gør det ikke? Jo, det gør det. Vi er ude og køre lidt cross. Det har vi altid godt. Ja. Hvem er du ude at hjælpe her i dag? Niklas Bjerregaard og Andreas Hansen. Så ja. Kan du godt skille dem lidt ad og så videre, eller hvad? Ja, det går. Er, godt er du en dygtig træner? Det skal du spørge dem om, jo. Det er BMX 125, du skal køre det med i år, ikke? Det er 125B, jo. Ja. Hvem bliver din værste konkurrent? Hvem kommer egentlig? Ja, nu skal du ikke være tro for mig på dig selv, sådan lige sådan, ah, hvem er det her herregud? Mads Vendelbo kan godt gøre et eller andet, jeg ved ikke. Men er du ikke bedst? Jeg ved ikke, nu må vi se. Er du i god form? Ja, jeg har fået trænet en del og prøvet på det, ja. Nu ser vi her, Mads, han har hovedpine, han sidder her i bagsmæk. Men Glenn, han kan ikke selv huske, hvad der er sket. Hvad er der sket med ham? Ja, men altså, han kom ned af veleret, og så slog han lidt i styret, og han røg rundt, og... Jeg ved ikke lige, hvad der skete, men han røg det rimelig af. Men nej, hvor han tuder, hva'? Ja, for fanden. Han hylede og streg, da jeg kom ind til ham, så... Ja. Jeg troede næsten, han var død. Ja. Og han er bare ondt i hovedet. Ja. Hvad med dig selv? Er du ved at være i form, ikke? Jo, jeg vil være i fin køreform, og... Jeg glæder mig bare til at komme ud og køre noget løb. Og alle de der EM'er der, det eneste man lærer, det er næsten at køre bil, er det ikke det? Jo, det er næsten det, vi bruger mest tid på, men det er jo fed race, så ja, det er sgu en stor oplevelse. Det skulle være Vendelbo. Du skal køre om kamp med Mads Rasmussen i B125. Ja, det skal jeg. No. Han sidder derhenne med ondt i hovedet, fordi han lige har stået af med et ordentligt brag. Ja, jeg hørte godt det. Han lige var af. Ja. Hvad, kan du ordne ham, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg synes, jeg er lidt bagefter stadigvæk. Men, bagefter? Hvad tænker du på her? Med træning. Jeg har ikke kørt halvdelen sidste år, så... Jeg mangler det, synes jeg. Ej, nu er du også begyndt at tude. Han sidder med ondt i hovedet, og du begynder at spille violin, ikke? Det er ikke nok, men nu må vi se i weekenden, der skal vi køre vinterturnering i Sønderborg. Vi må se, hvordan det går. Hvad giver du, hvis du taber til ham? En is. Han giver mig en is. Nej, Simon. Ikke. Ja. Hvordan går op med landbrugs med hjælperen? Det går godt nok, tror jeg. Han overlever det. Får du 10
til, til at køre noget af det der motocross? Nej, det er ikke blevet for meget her det sidste stykke tid, men jeg må se, om jeg ikke lige kan ret godt på det her den sidste måned. Og du kørte heller ikke supercross i år eller noget? Du var bare mekaniker? Eller skubber? Er det ikke sådan noget? Jeg var bare skubber. Det var bedre til mig, tror jeg. Og jeg valgte lige, jeg valgte det fra i år, fordi jeg har ikke... For at køre det derinde, så synes jeg, man skal kunne køre lidt sydpå og træne, eller køre de der adakker. Og det har jeg ikke gjort, det havde jeg ikke intention om, og så synes jeg, det er lidt en kamikaze-pilot at sende mig derind. For når bummen den falder, så kører man jo hovedet under armen alligevel. Så jeg valgte, at jeg vil lige prøve at hjælpe Kim i år, se om han kunne hjælpe ham godt på vej, og jeg synes faktisk, det gik rigtig godt for ham derovre i år. Så her, jeg betryder ikke, at jeg lige tog mekanikerrollen i år. Er det skæg det der, eller er det skidt? Det er skidt. Jeg er slet ikke gammel nok til at få skæg, men jeg er for gammel til at få supercross. Hvad? Sådan er jo Niklas, ikke? Hva? Ja, det er sgu da. Åh, sådan. Og Emil, han står og kigger på dig. Ja. Er han stolt af dig, tror du? Det er lidt svært, skal man sige, tror jeg. Er du ved at være i form nu, eller hvad? Ja, det tror jeg. Det kommer nok. Det er mere... Det kan i formen, ja. Skal vi lige se dig lave låsen igen? Ubehageligt. Hvad med dig, Andreas? Hvad så? Du er i topform, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det går da meget godt. Du plejer ikke at køre en hel sæson jo. Altså på grund af skader og så videre. Hvad med i år? Nej, i år der starter du lidt tidligt. Der prøver vi skulle holde den på to hjul. Nej, det skal nok blive godt. Hvad er det, du skal køre i år? Jeg skal prøve at køre ADAC, og så skal jeg køre DMA.